Og godmorgen og velkommen til endnu en Ben spiser. I dag så skal Ben spise, eller rettere sagt drikke, blod. Blod. Det er blod. Nej, det skal vi drikke. Nu her. Der står nogle tips her på twist to right holding over chip punch into move taste the sweet. Okay. Det vil sige, at vi faktisk skal åbne den sådan her. Der blev den åbnet. Og der blev den åbnet. Og så har vi den. Og så er der teknisk set en gang der. Vi ser, at der er lidt blød her. Og nu skal vi smage blod. Det bliver pisse Det duften af det. Ikke så lækker. Fuck, hvor uschammerende. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sige, det smager. Først kan man være brække mig, altså. Det er meget blodagtigt. Ja. Røde læber. Det er sgu ikke lige mig. I kan finde det på Kulstof, hvis I gerne vil prøve det. Der ligger link ned i beskrivelsen. Klik like, så vil der helt klart komme flere, hvor jeg spiser eller drikker mærkelige ting. Del det med jeres venner. Fordi jeg er rød sunge. Smid en kommentar. Tusind tak. God morgen, for en god dag, og ja. Godmorgen, folks, god dag, og se en anden gang. Købte det alligevel. Jeg har brugt 60 kroner på det, tror jeg. Det er det værd. Ej, min tænder også. Ej, fuck, hvor sygt. Det er mærkeligt. Ja. Klik like, kommenter, eller subscribe, hvis I ikke har gjort det før. Del med jeres venner, det vil være her fedt. God morgen, god dag. Blod.